Dann haben wir Herrn Bernd Bentzen. Erste Frage, bitte. Først velkommen til Bruxelles. Du har udført et fremragende stykke arbejde som Danmarks miljøminister og senere som Danmarks energi- og klimaminister, i øvrigt verdens første. Se, du har selv nævnt, at vi fik ikke en global bindende aftale i forbindelse med COP15. Sådan gik det desværre ikke. Men afgørelsen i København betyder jo ikke, at verden står stille. USA, Kina, de fortsætter nu med at investere ganske massivt i udvikling af nye energiteknologier. Vi har i Europa brug for at udvikle flere bæredygtige energiformer, så vi kan få skabt flere grønne job, konkurrencedygtige job. Og vi kan jo ikke konkurrere på timelønningerne i Europa. Vi skal tænke nyt. Jeg er bekymret over Europas erhvervsliv, at de ikke får skabt de nye jobs. Hvad vil du gøre for at løfte den udfordring, der ligger i at få øget vores green tech, vores energiforskning, vores innovation, og også udviklingen af de nye teknologier? Tak. Allerførst så beroliger det mig, at jeg ikke også er blevet dis med Ben Benson. Jeg vil meget gerne, især tror jeg, fokusere på forskning. Altså jeg mener, et af de områder, hvor der er noget mere værdi i, at vi arbejder 27 sammen i stedet for en, og hvor der også kunne være det for virksomhederne, det er, hvis vi meget mere systematisk, vi er gået i gang med det økonomiske genopretningsprogram, og der er sætplanen på energi osv., vi er gået i gang med det, men vi kunne godt på flere områder beslutte os for, hvor har Europa nogle styrkepositioner, hvor vi kunne bringe det meget, meget længere, hvis vi udviklede noget fælles forskning, flere demonstrationsprojekter. Vi ved alle sammen, der er et kæmpe udfordring, fra man har den gode idé på en forskningsinstitution, til den kan komme ud på markedet og blive til en god forretning. Der bliver ved med at være den her det sorte hul, man skal over, og det kræver enormt meget kapital. Der kunne EU også gå ind og spille en stærkere rolle. Det er ligesom den ene side af det, og når man sammenligner med, hvad de bruger på forskningsbudgetter i Sydkorea, i Singapore, i Kina og alle mulige andre steder, så tror jeg altså, det er et af de områder, hvor vi kunne gøre allermest gavn ved at arbejde mere sammen. Jeg tror så også, og det lå også lidt måske i spørgsmålet, jeg tror også, der er noget omkring, hvordan undgår vi hele tiden kun fokusere på de store virksomheder, det store erhvervsliv. Rigtig meget af EU's erhvervsliv, det er små og mellemstore virksomheder. Der har vi jo derhjemme taget kontakt til de forskellige organisationer og prøvet at drage dem mere ind i, hvad kan virksomheden med 30 eller 50 ansatte, kan de genbruge noget overskudsvarme? Er der nogle smartere løsninger? Og der tror jeg også, at vi på europæisk plan skal være meget bedre til at inspirere hinanden. Når vi har nogle gode eksempler, når der er noget best practice, så behøver alle jo ikke at sidde hver for sig selv og genopfinde den dybe tallerken. Og der tror jeg, et større fokus på små og mellemstore virksomheder ville også være rigtig nyttigt i den her sammenhæng. Dankeschön. Nächste Frage hat Britta Thomsen.